No power. Nikolaj, jeg kan ikke se nogen dit hoved. Ej, hvor finder han godt? Nå, grineren. Nå. Hvad er det, de laver? Touch me, I'm gonna fuck you up. Griner nok alligevel. Det er værre end mit. Griner, jeg må tage på mig. Vi kommer lige om lidt. Hun er helt væk. Hvor er der, Philip? Ej, puha. To seek pleasure when you'll be a young boy, you'll need to drink ale right out of the alehouse and into the jailhouse. Right out of the barroom, down in their graves. Hey, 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 come by and sit down by me. And pity their caves and their pool hearts are aching and sad hearts are breaking and their bodies are salvated and they're bound to die. I go send for the preachers to come and pray for me. I go send for the doctor to heal all their wounds and their poor hearts are aching and sad hearts are breaking. Their bodies are salvated and they're bound to die. Ja. Så fik vi sunget en lille sang derovre, og der kommer også lidt ekstra musik på det. Skal jeg tage den der? Vil du se debutprogrammet, så er
Vi har glædet os. Vi har glædet os rigtig, rigtig meget til at komme i dag og holde det her foredrag for jer. Vi har jo arbejdet meget, meget lang tid på den her rapport om teenager. Og i den forbindelse har vi været ude i marken. Vi har sat os som flue på væggen. Vi har været researcher, kort sagt. Vi har været ude at være unge med de unge. YOLO! Swag! Stephen Club! Luksus! Det er nok ikke fået nogen snæse forbi, at jeg i dag har taget en assistent med. Expert. Teenager! Ja, og så har vi taget Jesper med, og Jesper han sidder over på knapperne og sørger for, at vi kommer til at se brandhammer godt ud heroppe. Jeg ser brandhammerne godt ud. Hold kæft, hvor ser I godt ud. Der er nogle damer, der er nogle piger. Hey, der er nogle piger hernede, drenge, som lige har taget lidt mascara på. Jeg synes, der er noget, der dufter godt. Du har sat håret. Altså, der er sådan nogle piger, der har taget balloner med, og det er vi rigtig, rigtig, rigtig glade for at se. Fordi det, du skal handle om, den næste halvanden times tid, er jo teenager. Og når vi snakker om teenager, så handler det unægteligt, uundgåeligt om Sex, drugs, og horse. Ja. Research. Nu begynder jeg at grine. Hey, Sex. så bliver der uro, fordi så bliver man sagt sex. Men der er en ting, vi skal have i mente. Vi har taget nogle teenager med til jer i dag. Og for at kunne komme helt tæt på teenagerne, så vil vi to nogle gange være nødt til at gå i forklædning. Vi vil nu tage et kig på dagens objekter, de teenager, som vi har taget med til jer i dag. Goddag! YOLO! Ja. Vi går nu i gang. Teenageren er en truet dyreart, som reagerer uhyre kraftigt på angreb. Ja, præcis. Læg mærke til den reaktion. Læg mærke til, hvordan hun fuldstændig hurtigt reagerer, hvordan hendes fingre stille og roligt begynder at spidse sig, er klar til angreb, hvordan hovedet begynder at virre, øjnene flakker, munden er lige Rolig. Hun gør ikke noget. Teenagerne har en lidt interessant døgnrytme. De har en primær aktivitet i nattetimerne, og det er... Hvad laver du om natten? Der er en primær aktivitet. Der er en primær aktivitet i nattetimerne, og derfor sover teenageren overhovedet ikke, eller som vi kender det, den dovne teenager, som sidder og feder den, sådan i løbet af dagen. Flasker sig i stolen. Derudover har teenagernes kostvaner, de har et meget højt salt, fedt og sukkerforbrug, og derfor ernærer de sig altså primært ved Chips, burgers, Coca-Cola, McDonald's, Burger King, pizza, candy, pizza, chips, Coca-Cola. Ja. Teenagerens sprog. Dr. Pepper. Teenagerens sprog er meget, meget interessant. Det bliver præget af korte, for omverdenen fuldstændig uforståelige sætninger. Det lyder som koder. De benytter sig en hel del af mumlen. Dr. Pepper. Og desuden benytter de sig en hel del af slang. Såsom Swag, YOLO, hype, what up, street. Nederen, lad være med, jeg gider sgu da ikke i skole endnu. Men. Vi skal ikke tage fejl af teenagerne. De er uhyre målrettet. Kig med en gang. Grineren. Nu når vi til noget af det, som er rigtig, rigtig spændende. Vi skal snakke om teenagerens krop. Som er et fuldstændigt og aldeles kaos. Den ene kropsdel bliver pludselig aparte stor. Vi ser typisk for drenge, at nogle kropsdel bliver meget, meget større. Vi får store fødder, lange arme, den her abe
bedre kendt som en lille hudorm, voksen, der splatter ud på spejlet, og i værste tilfælde, akne. Der opleves en øget svedproduktion. Det er under armene og på fødderne og svedende håndflader. Typisk for pigerne. Vi kan se, der sidder nogle voksne eksempler, hvor vi kan se, der er det gået fuldstændig og aldeles galt. Vi ser en centrering af fedtdepoterne på lår, numse, mave og i brystregionen. Hvor drenge og piger, de vil få ømme brystvorter, og der vil desuden komme hår nye steder. Vi kan se, hvis vi zoomer ind, der er en lille duet overlæbe. Så kan man også se, at på helt uskyldige steder, så på benene og under armene begynder der at komme hår væk. Men altså også i det genitale og anale område. Mine damer her, I kan godt mærke, at vi begynder at snære det ind til det, det handler om genitale og anal. Det handler om sex! Sex! Det handler i bund og grund om, at en vagineret penis skal... Det er ikke det, det handler om. Altså, det er bare fordi, der sidder sådan en del af hjernen, som hedder hypotalamus, som sender signaler til lillehjernen om, at hypofysen skal producere det ene eller det andet hormon, og så sender den så signaler ud til de forskellige organer. Undskyld, til et spørgsmål. Ja. Hvad kunne det være for nogle organer, for eksempel? Ja, okay. For eksempel kønsorganer. For eksempel, vi kan godt forklare det med Porn, blowjobs, The doggy style. dating. Okay. Hvad handler det om, når man er teenager? Det handler om forelskelse. Det handler om kærlighed. Det handler om identitet, okay? Altså, Det handler om identitet, okay? Ved du overhovedet, hvad identitet betyder? ja, det gør jeg vel. Nej, det tror jeg faktisk ikke, det gør. Ja, det drejer sig om identitet. Yeah, right. Det drejer sig om seksuel identitet, mine damer og herrer. Der er så meget tryk på de her liderlige sexbomber, og de venter til cykelladerne helt uden at vide det kun på en eneste ting, mine damer og herrer. Det store knald. Der er så meget tryk på, at det bedst kan sammenlignes med det mest sprængfarlige, I kan forestille jer. Lad os lege nytårsaften. Herover. Direkte importeret fra Tyskland. Lækkert lille kanonslag. Og i modsatte side fra Føtex. Familiebæreriet. Festligt og farverigt. Ja, men lad ikke narre. Det er dødbringende eksplosivt, det her, mine damer og herrer. Er med? Nu kommer vi til midnatsraketten. Stolt, rank, vejerne i vinden tæmt, og med en utrolig kort lunte. Vi står alle sammen på stolene. Klokken nærmer sig 12. Tal ned, kom. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Også imellem teenager går alting fra hinanden. Venskaber smadres. Familier går i opløsning i et stort identitetskaos, mine damer og herrer. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Ja, så rydder vi lige op en gang. Og de rydder aldrig op. Det er... Ja, sådan er det, når det er gruppearbejde. Ja. Teenageren er jo et... Prøv lige at holde op med det der pis, hvad jeg gerne sige. Nej, det er jo ikke dumt. Altså, de ved ikke, hvorfor. Nej, det er jo ikke. De ved ikke, hvad det er i forvejen. Så jeg så fortæller dem noget. Vil du fortælle noget, så de kan blive klogere? Så de ved et eller andet om sig selv og om verden. Teenageren er et dyr. Prøv at høre, det er rigtigt. Okay, så tager vi det. Teenageren. Prøv at høre, drenge. Teenageren er faktisk så meget dyr, at det ikke kan holde sin kæft. Det er ret vildt, ikke? Teenageren er et dyr. Teenageren er et flokdyr. Og fordi, når man er teenager, ikke også? Lige nu så er I i den mest fucked periode af jeres liv. Nogensinde.
Fordi er I hverken helt børn eller helt voksne, og de voksne kan ikke finde ud af, om I er børn eller voksne, og de voksne, de opfører sig som børn, og det hele er bare fucking forvirrende. Og det værste, det er, hvis man så ikke engang kan være en del af klassen, af fodbold, af ridning, eller hvad det nu er, man er i, hvis man ikke passer ind i flokken. Så derfor begynder teenager at kopiere og synkronisere hinanden. Det vil sige, hvis den ene begynder at sidde og snakke, mens man er til forestilling, fordi man ikke kan koncentrere sig, så må den anden nok også heller. Det vil sige, at alle de holdninger, som de andre har, det må man nok også hellere selv have, og den måde, de klæder sig ud på, den må man nok også hellere have, og de mærkelige bevægelser, de laver, dem tager man også. Som alle andre pattedyr, så har undskyld, jeg bliver med at spytte jer på, men det er fordi, jeg prøver at artikulere meget kraftigt, så I kan høre, hvad jeg siger. Det er jo teater, det her. Det er godt klar over, ikke? Teenageren har selvfølgelig også et sæt forældre. Og lige nu er der så meget overkog i de her hoveder, at de tror, at deres forældre er meget skrappere end alle de andres forældre. De tror, at deres forældre er meget mere pinlige end alle de andres forældre. Og sidst men ikke mindst, så tror teenageren, at deres forældre aldrig har sex. Jeg hører dem dagligt. Vi vil slet ikke høre om, hvad der er nogen, der har set. Nå, efter denne her lange indledning, denne episke introduktion til dagens politik, teenagerne, vil vi nu tage et spadestik dybere. Vi graver os ned i materialet. Vi kigger på teenagerne i deres naturlige habitus, i deres naturlige miljø. Prøv at kigge der en gang. Mor! Jeg er hjemme! Mor! Mor! Ja? Hvad skal vi have at spise? Jamen, vi skal have rester. Det gider jeg kraftedeme ikke at æde. Der kan jeg lige få den igen. Jeg gider ikke have rester. Skat, altså hvis du ikke vil have det, vi skal spise, så kan du tage komme en time hjem på fodbold og deltage lidt i vores lokale demokrati herhjemme og få lidt indflydelse, ikke også? Har du ryddet op på dit værelse? Ja. Hvad skal du se nu? Ikke noget. Jeg skal måske være sammen med Henrik eller sådan noget. Måske tager vi over til Line eller sådan noget. Far! Cecilia! Må jeg låne en prøve af dig? Hvad skal du? Skal I være fulde, Cecilia? Hvor skal du hen? Nej, altså jeg skal bare over til Line. Det er bare prøve øl. Det er ikke... Det er bare sådan noget hygge Er noget. der fest, eller hvordan? Hvad skal der foregå? Nej, far. Helt ærligt. Stoler du ikke på mig, eller hvad? Overhovedet. 3 øl, som jeg skal hen tilbage igen, ikke? Alright. Og så er du hjemme kl. 12. Senest. Senest kl. 1 så, Cecilia. Okay? Alright. Tell me about it, baby boy. Okay, ikke til det sådan, hvad jeg har pige set du. Ej, jeg synes også, du ser helt vildt sød ud. Hej. Wow. Vil du til mig? Vil du mere på mit værelse? Okay, vil du mere op på mit værelse? Du er her. Så fedt. Jeg har glædet mig så meget. Jeg er så klar. Jeg skal fortælle dig noget. Ja. Jeg har fået 3 øl med af min far. Ja! Det er så fedt. Jeg skal først være hjemme til lidt. Yes! Okay. Det her vil jeg sige. Ja, jeg skal fortælle dig noget, ikke? Ja. Adam, du ved, ikke? Ja. Som i Adam, ikke? Ja, som i, jeg ved godt, hvem Adam er. Han har været her i over en time. Her? Ja! Ej! Er det ikke bare vildt? Oh my god. Jo! Ej,
bare så sød. Skal vi gå ind eller hvad? Ja, er du klar? Jeg er mega meget. Er du klar? Så klar. Okay, fedt. Okay. 1, 2, 3, nu! Oh my god, Line, hvor mange har du inviteret? I hvert fald ikke så mange. Hvad så, Simon? Hallo Harry. Harry, skal vi ikke kunne man kan købe det der. Ligger vi det helt højre hæl. Lad mig gå, Harry. Hvad? har iPad'en over. Malte, prøv lige at røre ved den. Tralo! Tralo! Hvor er Line henne? Ved jeg ikke. Line! Cecilia! Hvad med alle de her mennesker? Far, vi er lige i gang med at øve noget, så... Fint, Line. Prøv lige at høre. Alle dem, der har et medansvar for det her rydderi, I bliver og hjælper Line med at rydde op. Resten, I kan godt pikke lag. Farvel. Ned! Hey! Ned fra den cykel. Cykelhjelm på. Skat, kom herud i køkkenet på. Skat! Den tager vi op på den her nu, det er helt galt det her. Skat! Line, kom ud i køkkenet. Line! Sæt dig ned. Du Cecilia så her. Nej, du kan Cecilia, snart. kom lige ud i køkkenet. Så giv lige dit besøg med. Køkkenbordet. Er det også smadret til ukendelighed der? Se det. Flaske. Cecilia, kom bare og sæt dig ned. Sæt dig ned, skat, nu.
Skat, vi tager den i opløb, og vi tager den nu. Filmaften. Der var ikke meget filmaften over det der, var piger? Eller hvad? Skulle du sove her, Cecilia? Nej, du kan så bare... Nej! Nu tager vi den i opløbet. Det er også. Jeg vil gerne have, at I er ærlige nu. Har I været med til at drikke alt det sprit og alkohol som hele huset flyder? Hvor meget må du drikke, Cecilia? Ej, det behøver du altså ikke svare på. Far, helt ærligt, det rager sgu ikke Du dig. kan fanden gerne at lige tro, at det rager mig en papand, hvad der foregår her, når jeg ikke bliver informeret på forhånd, Marianne. Det har vi snakket om. Ikke også? Det ligner ikke noget. Træk lige vejret alle sammen. Kom. Nej, stop. Jeg kan mærke, det er slet ikke i orden, det her. Men det ligner ikke noget, at vi skal komme hjem en dag før, og så er hele huset smadret til ukendelighed. Mor er fuldstændig chokeret over at se sin nye sofa splittet til atomer. Fuldstændig smadret af det er bare en fest, far, altså. Bare en fest. Jamen, det er jo slet ikke det, det handler om. Vel? Det er slet ikke det, det handler om. Du har misforstået, ja. Det er også. Det her, det handler om. Jamen, Lina, du skal aftale sådan noget her med mor og far på forhånd, ikke også? På forhånd, vi har sgu da ikke aftalt, at jeg kunne holde en fest. Hey, hold. Vi har en aftale, en basic aftale, Line. Vi sætter en streg i sandet her til ikke længere. Hvad gør Line? Hun rykker den streg. Vi sætter en ny streg, Line visker den ud, vi sætter en ny, hun rykker den igen. Skat, det er jo for det eget bedste, det her, ikke også? For det eget bedste. De her aftaler, de skal være på plads, fordi ellers så skal du sidde og se din mor være helt deprimeret over at se sin nye sofa. Splittet til atomer og fuldstændig raseret. Fuldstændig raseret. Ja, Det fuldstændig er bare en raseret sofa, er den. far. Hey! Det var ikke bare en sofa. Det var vores sofa. Det var vores sofa. Vi var glade for den sofa. Vi var glade for den sofa. Der er ikke noget galt med at passe lidt på sine ting, Line. Hold op med det. Yes. Ja. Jamen, fint, Line, når du får din egen lejlighed om nogle år, jamen fint, du skal have lov til at smadre sofaen, lige så tosset du vil. Smadre det hele. Ja, okay. Værsgo og rasere Fint nok, din så egen... venter jeg 500 år, hvor jeg kan holde min egen fest. Hold Hvad? med det. Tone. Skat, det er jo også fordi, at far og jeg vi kommer hjem, og så står hele garagen og er fyldt med alle mulige unge mænd, og vi ved ikke, hvem det er. Ret over. Nej, det er lige den her. Hej, du kan bare hjem, festen er forbi. Stop. Jørgen. Adam. Hvor kommer du fra, Adam? Soveværelse. Kom du lige med ud i køkkenet. Har du hørt om det Adam der? Det er fordi, at lige nu, hun fortalte om sidste dag, der er Adam, der er rigtig. Giv ham lige en stol, skat. Hvor gammel er du, Adam? 17. Så du er over den kriminelle lavalder og fester med mindre, eller hvad? Far, helt ærligt. Det er for sjovt, skat, ikke? Det var en joke. Nu holder vi lidt efterfest, ikke? Lærer Adam lidt at kende os sammen, ikke? Hvad går du så og laver, Adam, så til daglig? Går du i skole, eller hvad? Teknisk skole? Handelsskole? Gymnasiet? Efterskole? Højskole? Vikar? Tilkaldt vikar? Hvad ved du? Det skal jeg lige finde ud af. Det skal vi da alle sammen finde ud af. Hvad ved du så? Du vil vel sove her til en start? Ej, far, han ved dig. Skat, det er for sjov. Det var en joke. Ja. Vi har faktisk snakket om, at vi synes, at det var på det tide at snakke med de unge mennesker, om så de er lidt klar. Ej, mor, det gør du det der. Det gør det. Hvad tænker du på, skat? Jeg har sgu ikke taget dem. Det er Christina. Nej, jeg har sgu ikke taget dem.
Kan du nævne en eller anden form for prævention? Bare det første, du kommer til at tænke på. Kondomer. Hvad er det, du hedder? Jeg hedder Simon. Simon. Simon, har du, nu lægger vi dem lige her, ikke også? Selvom du gerne vil have dem med hjem. Nej, men der er ikke nogen. Der var ikke nogen i. Der er ikke rigtig noget. Vi skal lige snakke sammen bagefter, tror jeg, omkring det med kondomerne, så skal jeg vise dig noget, ikke også? Okay. Må jeg godt tage det med? Jamen, jeg kan ikke to. Jo, jeg kan godt 2 gange, men ikke mere end 2. Okay. Hvis du forstod sådan en lille en. Simon, hvad ved du om kondomer? De kan bruges Til hvad? til at hoppe over tissemanden, når man skal have sex. Det er nemlig fuldstændig rigtigt. Det er fuldstændig korrekt. Det er sådan set det er. Det er enten lavet af gummi eller latex, og som sagt, så bruger man det, når man skal have sex. Piger, jeg ved ikke lige, hvor I skulle komme det hen. Det er typisk noget, som drengene vil bruge. Det er ret udbredt. Og det er der nok flere forskellige grunde til. Det er rimelig nemt at få fingre i, ikke? Man kan købe det mange forskellige steder. Der er ret stor prisforskel, så lur lige det billigere i Netto, end det for eksempel er i Føtex, ikke? Det er rimelig nemt i brug. Og så er det altså ret sikkert. Det er næsten 97% sikkert, siger man, hvis man bruger det korrekt. Er der nogen, der har nogle andre bud på nogle former for prævention? Så jeg kan næsten ikke sige noget, jeg har også kan. P-piller. Det var Malte, der sagde det. Og P-stav. P-stav. Er der andre bud? I P-familien. Spiral. Der var en arm deroppe. Yes. Spiral. Det var der fuldstændig. Det er fuldstændig fantastisk. Alle de ting, I nævner nu, ikke også? Det er sådan nogle pigeting. P-stav. P-piller. Spiralen, det kan både være en kobber, som er lidt gammeldags ind, eller en P-spiral. Det er altså noget, pigerne bruger, som sagt. P-pillen, den kom her fra en af drengene. Det synes jeg er lidt cool, at det er noget, pigerne bruger. Du så nævner den. Kan du fortælle os noget om det så? Det er en pille. Det er en pille? Ja, så spiser du og spiser hver 14. dag i en måned. Altså flere, ikke? Men du får til en måned, så der er en pakke til en måned. Så bare fortsætte med. Skal du bare det for, du siger nej? Ja. Det behøver man ikke. Nu går vi ind i nogle lidt større præventionsdiskussioner. Det er faktisk rigtigt, det Malte han siger, men det der er helt pointen er rent helt klassisk har du fuldstændig ret. Man tager en pille 21 dage i træk, holder så en uges pause, hvor i menstruationen falder. Så holder man så og tager en pille igen, 21 dage i træk, en om dagen, holder en uges pause, hvor i menstruationen falder. Det er som Malte han siger, man bare fortsætter med at tage pillerne uden at holde menstruationen. Det er sådan, jeg ved ikke om man kan sige kontroversielt, men det er sådan lidt nyere måde at gøre det på. Og det er i hvert fald noget, man skal aftale med sin læge, hvis det er sådan, man vil gøre det. Og lige meget hvad, så skal man snakke med sin læge, hvis man skal have p-piller, fordi det er noget, man skal have på recept. Alle de der p-ting, det er noget med hormoner. Det, der er det fede ved sådan en p-pille, ikke også? Det er, at den faktisk næsten er 100% sikker, hvis man bruger den korrekt. Altså det vil sige, at spise den hver dag, ikke? Hvad? Man skal ikke stikke den op i numsen, nej. Du skal bare slet ikke gøre det. Okay, prøv her. Hvorfor er det, at mig og alle mulige, vi kommer hele vejen herhen, og alle de der gamle gråhårede mennesker og sådan noget, de helt vildt gerne vil snakke med mig om det her prævention. Hvad er det, der er med det? Hvis ikke man bruger det, kan man få AIDS og sådan noget. Hvis man ikke bruger det, kan man få AIDS og sådan noget. Hvad er sådan noget? Det kan være for eksempel andre kønssygdomme, eller køn kan blive Gonorrhea. Der var nogen, der sagde klamydia, der blev sagt gonorrhea. Hepatitis A, hepatitis B. HIV. Det var traller. Okay, prøv at folde. Vi har rigtig mange forskellige ting, der kommer op. Jeg har en buket af kønssygdomme. Nogle af dem er lidt mere uskyldige, de klør gør ondt, er lidt farlige, hvis man ikke opdager dem. Og så er der altså nogle af dem, som er særligt farlige, altså. Sådan noget som HIV. HIV, det starter det med, og når sygdommen så, hvad kan man kalde det, går i udbrud, så bliver det for det, der er AIDS. Og det er altså dødeligt. Og man har endnu ikke, siden det kom for nogle årtier siden, fundet en kur for det. Det vil sige, at man dør af det. Det er altså noget, man skal være rigtig opmærksom på. Så blev der sagt noget andet. Der var noget med nogle børn. Hvorfor er det, vi bruger prævention og ud over kønssygdomme? Hvad sagde du? Jamen, jeg er sikker på, at du sagde det rigtigt. For ikke at få børn. Det er fuldstændig rigtigt. Så kan man bare blive kastreret. Ja, det er sådan rigtig faktisk ting. Okay, det vil sige, at vi har 2 forskellige ting, vi gerne vil beskytte os imod. Kønssygdom og graviditet. Sådan en som kondomet. Hvad dækker det her imod?
Kønssygdomme for det meste. For det meste? Men også graviditet. Og også graviditeten. Okay. Hvad så noget med p-pillen? Den dækker kun for barnet. Den dækker kun for barnet. Graviditeten. Same shit. Okay, det vil altså sige, det er værd overvejet, hvad det egentlig er for en form for prævention, man bruger. Hvis man for eksempel har en kæreste, man ved, der ikke rigtig har noget, så kan man måske godt bruge p-piller eller et eller andet, ikke også? Hvis det er første gang, man er sammen med en, eller hvis man har et skiftende partner, hvilket jo kan være fint nok, så skal man måske bruge kondomer, hvis man ikke kender partneren. Hold nu kæft. Jamen. Jeg kan bare snakke ud med Hvad siger han? Bare træk den ud, når jeg kommer. Igen, sig lidt højere. Man kan bare trække den ud, inden man kommer. Ja, det kan man sådan. Kan man godt det? Har I hørt om det, der hedder præsæd? Det er lige meget. Ej, det er ikke helt lige meget. Det der hele pointen er, at manden har her, udover han har klunkerne hernede, så har han en penis. Så er der nu, der hedder sædlederne. Og ned gennem hele penis, der er der en sædleder. Der kan gemme sig noget. Eller før man kommer, kan der komme noget ud. Nu skal du lige høre, hvad jeg siger, Malte. Så skal du nok få lov til at snakke senere. Ellers så kan vi også lege noget med kondomet. Jeg hørte, vi skulle være 3, så det bliver rigtig spændende. Det vil sige, der kan sidde noget der. Ja, man kan godt lige trække sig ud. Men hvis man skal være rigtig spydig over for sådan en som dig, også, hvor gammel er du? Du er 16 år gammel. Hvor god var du lige til at styre, hvornår præcis du kom? Det var meget groft sagt. Det jeg mener er bare, hvordan ved man, om man lige kunne styre det? Hvordan ved man, om der lige var en lille bit smule? Det er jo derfor, vi skal bruge prævention, ikke også? Det bliver vi altså nødt til. Så man skal ikke være for sikker på det, og man kan heller ikke dække sig mod kønssygdommene. Og skedesvampen kan man også godt få, hvis man ikke bruger prævention. Jeg siger det bare. Nej, det er ikke det ligner ikke champignoner. Okay, vi har 2 kæphøje drenge her, som også lige har fået lidt verbalt slag af mig. Jeg håber, I kan tage det. De vil gerne have en trekant med mig. Det er lækkert, så kom herop, så viser vi det for de andre, hvordan man gør. Skal vi bare vise? Det bliver jaloux. Skal vi på mig eller dig? Easy til langt. Okay, det er mig, der gør det sammen. Fedt. Okay, skal vi bare vise det så? Okay, så viser vi det bare. Hvis I lige holder jer klar derovre, lige i gang. Kan vi lige få 2 pistoler? Nå, nej, det er lige meget Malte. Vi kan godt styre, hvornår han kommer. Malte, han kommer aldrig. Han er rent tantrasex. 4 timer, det lyder hårdt. Det er godt, det ikke er mig, der skal lægge det her. Det lyder fandme hårdt, det går til sidst. Nu skal I høre, når man åbner et kondom, ikke også, så er det altså vigtigt, at man ikke bruger tænderne. Så kan man smadre shotglas. Nej, fordi så kan man komme til at bide i selve kondomet, så går der hul i. Så virker det ikke, og det er vi ikke interesseret i. Hvis man er tæt på, ligesom vi er for eksempel her, så kan man se, at der er nogle forindfabrikerede riller. Så kan man stille og roligt med en bevægelse åbne, og ud kommer et stykke kondom. Kan du prøve sådan lige gave og vise din mor og far, hvad du har lavet i dag? Når du har også? Der er de gamle mennesker dernede, de har ved ikke om det her. Nu skal I se her, nu gør jeg lige noget, som sikkert er rigtig klammer. Nej, hvor var det klamt. Hun døde alligevel ikke. Nej, det gjorde jeg ikke. Man dør ikke af at slikke og sutte på sådan her. Det er sådan lidt klistret, fordi der er glidecreme på. Det smager ikke rigtig noget mere sådan lidt syntetisk. Det er altså ikke en farlig dims, den her. Nå. Vi tager den bare ud med det. Så har vi dig her. Så du har så meget ud på det, fantastisk. Så gør jeg godt med selvtillid. Så gør du sådan her. Og så gør du sådan her. Jeg kan bedre lige gøre sådan her. Rigtig meget. Okay, forstår jeg slet ikke. Op igen. Ej, okay. Og så sprøjter du. Hvor mange pornofilm har du set? Ikke særlig mange. Du ikke kommenterer selv. Min ven, nu stiller du. Nu starter du bare med at gøre sådan der, så gør du sådan her. For ikke noget, vi skal ikke lave det der nu. Det gider jeg ikke. Jeg er ikke kedelig, men jeg gider ikke det der lort. Nu skal vi prøve at se her. Det
gør det ikke. Drenge, de forstår ikke, hvor de skal røre. Det lærer de med årene. Nu skal I prøve at se her. Her er et stykke kondom. Når man skal påføre det, ikke også? Så hold lige op her på nissehuden. Jeg ved ikke, hvad man kalder det. Men jeg kalder det for spermfangeren. Så gør man sådan her, op på toppen. Hold. Holder her, så der ikke kommer luft i. Og en stille rolig bevægelse kører man ned sådan her. Påfør er et stykke kondom. Skal vi lige give dem en hånd? Skal det ikke Ja. Nu skal I se. Nu bliver vi lige lidt Spider-Man. Nu snakker vi lidt om de der ting, når I nu har introduceret. Det er et stykke pik, ikke også? Det er godt nok en Det er 2 fingre. Prøv lige at høre. Det er en meget, meget flot pik. Fordi den er meget lige. Der er ikke nogen pikke, der er fuldstændig lige og kæmpe store. De fleste pikke, de går lidt til højre, lidt til venstre, bøjer lidt foran, bøjer lidt opad. Og det er helt normalt. Det er det samme med pigens underliv. De indre skamlæber, ja, de kommer lidt ud, og ja, piger har også høj røven, og det hele er fuldstændig normalt. Man kan sammenligne et kønsorgan med et øre. Alle kønsorganer kan jo det samme. Et øre, det kan også høre. Men det ser fuldstændig forskelligt ud, og det er helt normalt. Den anden ting, det er en meget flot og stiv pik. Det er sådan, at det er altså ikke altid sikkert, at når man lige skal, så står den bare sådan der. Det kan man ikke altid bare. Og drenge, det er ikke fordi den ikke virker. Det er bare fordi, at den lige der drillede en. Og det er måske også bare hovedet, der spiller ind et pus. Og piger, det er ikke fordi, at I ikke er frække. Måske synes han faktisk bare... Prøv lige at tage stille. Det er måske faktisk fordi, at han er lidt vild med jer. Så han måske bliver lidt nervøs. Og det er helt normalt. Og man kan stå og kæfte op, som vi gør her, og spille smart og grine af det. Og i bund og grund handler det om, at der er et andet menneske, man virkelig godt kan lide. Jeg glæder mig tilbage, fordi vi skal have vores trækant, hvor vi ser nogle spændende ting. Må jeg godt tage den ene så? Du må gerne tage med til din mor og vise, hvad du har lært. Skal jeg ikke gemme den senere? Man kan ikke genbruge. For helvede. Tak skal I have. Tak skal I have. Vi går videre her. Det var verdensklasse. Og hvor blev min trøje af? Jeg har holdt den for dig. Okay, prøv at høre. Det er sådan her. Det er sådan her, at når vi snakker sammen, ikke også? Så snakker vi sammen. Og når vi laver noget heroppe, så lytter I lidt. Og så snakker vi sammen lige om lidt igen, det lover jeg. Er I med på den? Ja. Svedigt. Svedigt, det var sådan noget, man sagde dengang, jeg var ung. Okay, er I klar? Ej, far, helt ærligt, der er så ikke nogen her, der skal have sex. Nej, der er jeg fandme for en gang skyld enig med min datter. Det må du... Marianne, slap af. Jeg har lov til at have stemme. Jeg har lov til at diskutere højlydt, når man ikke tager ansvar for sig selv. Prøv at tage en sms eller et eller andet. Prøv lige at tænke ud over egen næse. Og det har hørt, jeg skal ikke sidde. John, der sidder en 17-årig starut inde i mit eget køkken. Og jeg tænker mig til sådan. Skat, det er ikke aftalt det her. Det var ikke aftalt på forhånd. Det er ting, der skal aftales på forhånd. Hey! Jeg er fandme ikke noget barn, jeg er større end dig. Og din datter, hun bliver snart 15, og jeg glæder mig. I did not have a sexual relationship with that woman. Yes, we can. Yes, we can. I have a dream. I have a dream that one day there will be no difference between 15 years old and 17 years old. I have a dream. I have a dream that one day all teenagers in the world will fight and unite in love. Ægte love.
det smukkeste, jeg nogensinde har set. Når jeg ser på dig, så bliver jeg fuldstændig rundt på gulvet. Og selvom din far ikke giver dig lov, så tager jeg dig med ud i skoven alligevel. Cecilia, når du smiler, så bliver jeg fuldstændig ude af mig selv, så ved jeg slet ikke, hvad jeg skal gøre. Det er lige søster. Cecilia og Line. Jeg forelsker jer begge to. Line og Cecilia og Adam ude i en skov. Vi har taget bikinier på. Line, din er sådan rød med prikker. Og Cecilia, din er sådan pastelgrøn med stjerner. Det kommer hen imod mig. Jeg tager min trøje af. Og jeg lægger mig ned og begynder at kysse mig. Kysser mig på halsen og ned over brystkassen og på maven og under navlen, og til sidst så er det meget sådan, så er det virkelig Linus far, jeg ved ikke om jeg skal gå, jeg ved ikke om jeg skal være tømmerlærer, jeg skal være advokat, jeg ved ikke om jeg skal gå på teknisk skole eller skal gå på højskole, jeg ved ikke om jeg skal gå i Adidas skole og Nike skole eller gå på McDonald's eller Burger King, jeg ved ikke hvad jeg vil. Jeg ved godt hvad jeg vil. Jeg vil have lov til ikke at vide hvad jeg vil. Så derfor er I kommet for at høre Kom Mester DJ After musik, og det eneste jeg vil høre jer sige, det er fucking brug jeres tunge, så vil I unge. Brug jeres tunge, så vil I unge. Fuck the war, fuck the norm, fuck the war, fuck the norm, fuck the norm, fuck the norm. Padre Espírito Santo, Hallelujah bitch. Jeg tror godt, at Line og Adam kunne tænke sig at komme lidt tættere på hinanden. Og måske kunne de endda godt tænke sig at kysse hinanden. Og måske kunne de endda godt tænke sig at røre ved hinanden.
Også noget. Jeg vil gerne invitere jer alle sammen til at lukke øjnene. Og så skal I gøre det, der er allersværest. I skal ikke sige noget. I skal bare være helt stille. Og så skal I bare tænke det, der kommer og lave jeres helt eget rum. Og I behøver jo ikke at fortælle det, I tænker til nogen bagefter. Jeg vil gerne invitere jer til at tænke på en, som I har virkelig meget lyst til at være sammen med. Hvem er den anden? Og hvor er I henne? Og hvad gør du ved den anden? Hvad gør den anden ved dig? Og hvordan føles det? Er det rart? Blufærdigt eller frækt? Tak. Skal I have det lyder som om I tænkte noget alle sammen. Det er skide godt. Jeg tror godt, at Lina og Adam, de kunne tænke sig et eller andet, som minder om det der, I lige sad måske at tænke på. Nogle gange kan det bare være mega svært at vide, hvordan man kommer i gang. Ja, det kan være rigtig svært. Så er der nogen af jer, der har nogle forslag til nogle helt konkrete handlinger, som enten Line eller Adam kunne gøre for at komme det lidt nærmere. I skal ikke opfinde en dyb tallerken, bare det første kommer. Ja, der er en tallerken. Vi kører lige op med hånden gang, så kan jeg finde rundt i det. Kenneth? Hvad er det for en Adam siger til Line, skal vi kysse? Skal vi... Okay, det tager langt. Okay, det synes jeg, det er lidt svært for ham at få det der sagt. Der var en finger helt oppe bagved. Hvad hedder du? Undskyld? Oliver. Hvad så? Hej Oliver. Dejligt, du er med, selvom du sidder deroppe. Hvad har du lyst til at komme med bort af? Og så holde en varme. Eller på skulderen perfekt. Det var et skide godt. Det er klassiker. Jeg har aldrig hørt det før, men det lyder som en ny klassiker. Adam siger til Line, hvor skal papegøjen sidde hen, hvis den skal sidde på din skulder? Og så viser han det, og har dermed armen rundt om hende. Hvis du havde en papegøje, ikke? Hvor ville du så helst have den? Hvor synes du så, den skulle sidde? Skal den sidde her? Eller her? Virker den der Oliver nogensinde? Du har ikke skide godt, de kommer tættere på hinanden, det er det vigtigste. Er der andre bud? Vi venter, jeg ved det, men lige om lidt, så får du lov til at sige noget mere. Du skal slukke den der, det er pisseirriterende. Okay. Der er plads, der er fint, hvad hedder du? Hej, Katrine, er det fedt?
Hvem læner sig sådan først? Ham? Eller der sagt Tromme? Adam? Er det sådan, det er, at man som fyr lige skal tage teten i den bil? Nej. Vi skal lige høre, hvad Katrine siger. Det er lige Katrine, der har ordet nu. Prøv lige at lytte til Katrine. Okay, Adam tager fat i Lines hoved og kysser hende. Var det forkerte sted, eller hvad? Okay, han skulle ikke. Ja, hvad siger du? Kids these days. Der har vi drengevalg. Vi har dem, der ikke kan finde ud af at tie stille. Jeg kan så godt lide det, hvad vi siger. Der lærte jeg et nyt ord. Rat no respect. Okay, er munken nu? Vil du lige demonstrere, hvordan det er? Okay, helt seriøst. Det bliver nok lidt bedre for en Oh my god. Eller skinken. Jeg elsker de ord, I har. Skinken og skideren. Jeg kalder det selv skinken. Okay, vi prøver at se, hvad der sker, når vi siger, at fra det her stadie, vi snakker mennesker med tøj på, siger vi nu, Anna, munker, lige og skider. Det virker ikke. Okay, prøv at jeg har lidt fornemmelse af, at det er fra 0 til 100, ikke? Og jeg helt vildt, hvis jeg stod sådan der med det, jeg faktisk forelsket i, og jeg antog, at han var forelsket mig, og han, mens vi havde tøj på, og lige pludselig stak sin pik op på røven, så vil jeg blive så sur, og så ked af det, at jeg har smækket ham sådan ind på noget. Og bare sådan noget det blå, mens man har tøj på. Det er det, nok lige pludselig trække. Har vi nu? Er med tøj? Okay, det er godt. Hvem får tøjet først? Det gør Adam. Adam? Okay, det er bedre. Hey, vi kigger lige, hvad der sker. Adam tager trøjen af Line. Ja, Jeg kan ikke sige ingenting. Tak. Jeg kan sige noget mere, end jeg skal. Begge, tror jeg. Kys hende. Hvorhen? Med tungen eller uden tungen? What the fuck? Hey, jeg skal lige se. Skal man køre lidt med tungen fra starten? Nej, hey, dreng, pigerne siger nej. Hvad hedder du? Hey! Natalie, hun siger nej. Så giver du mig lige hånden op, og så kører tungen ind, så giver du mig bare starttegn. Så rækker bare lige armen op, og det er klart for tungen. Adam kysser Line på munden uden tungen.
Hvor kommer den der hånd? Det er det ikke forkert, måske? Er det ikke nogen? Adam, kom ned! Adam, kom ned, når mor kommer. Hej, skat. Hej. Jeg skal sidde med. Gør yoga også? Ja. Hvad fanden er det der? Vi skal have rester. Hvad fanden er det? Hvad fanden er det der? Pomelon. Hvad? Pomelon. Hvad er det? Det har jeg også ikke prøvet. Jeg har lige været så sindssygt tæt på at have sex med den vildeste pige. Selvfølgelig skal du have bananen. Okay, næste gang, når hun kommer, så er jeg bare ryddet op med hele mit værelse, så er jeg sat stearinlys frem. Så når hun kommer ind, så smækker han bare ned i sengen, så trækker jeg bare på lyset. Så begynder jeg bare at kysse hende i halsen og på patterne og mellem patterne og på maven og med navlen, og til sidst så er jeg bare... Hvad? Sæt dig op til bordet, når vi spiser. Altså, Adam, er du okay? Lad nu være med at tage nedladende til ham. Vores dreng er 17 år, han er ikke. Hvad? Det er ikke så mange sådan der. Det kunne være, at vi kunne få lidt mere at rydde op. Sagde du ikke, at man ikke var en lille baby? Er det godt? Nej, det er okay. Hold lige op. Jeg rydder op. Det er lige præcis sådan der. Hjælp hinanden op Du herhjemme. skal lade være med at vrisse side af mig og udspille mig for vores dreng. Hvad så? Ikke? Du skal fandme tage dig om det. Det gjorde jeg så bande for. Jeg bander lige så fandme så meget. Ved du hvad? Hold op. Så kan du tage og flytte, hvis det skal være sådan. Det er det, du lige sagde. Mener du det fuldstændig alvorligt? Ja, det mener jeg faktisk. Okay. Jeg synes, du skal flytte over til din mor, og så skal I sidde derovre og kæft op. Du skal til at holde din kæft. Det er hele Du skal ikke tale Ved du med hvad? mig. Hold kæft! Du skal! Ved du hvad? Det kan du godt stoppe. Det kan du godt stoppe, og så stop det. Ved du hvad? Jeg gider ikke penge mig, Else. Hej. Du vil gerne lave noget yoga? Hvad var det, du hed? Ej, jeg forstår ikke glemt, hvad det var, jeg hed. Jeg hedder Annette. Okay. Annette, træk vejret dybt. Og op med armene. Kom. Og pust ud. Hej igen. Og pust ud. Hej, far. Hej Adam. Hej skat. Hej. Nu så har du god dag. Hvem er det? Adam. Det er ikke sjovt mere, vel? Hvor mor? Det ved jeg ikke. Mor er ikke sin lejlighed. Hold nu op. Adam, det er sød med Annette. Hvad sker der? Adam, vi prøver faktisk på at tage dig ind. Okay? Træk vejret, skat. Hvad er I gang i?
Kom nu, Adam, ikke? Kom. Adam, vi elsker dig. Det er en familie nu. Kom nu op. Lad være med det der. Stop. Væk! Slå! Slå! Enjoying you. Enjoy på video. Det er frisk. Hey, hvad var det? Wow. Ej, på her. Det er det også. Ej, på her, det lugter. Jo, det er. Ej, på her. Ej, lad være. Det lugter fucking godt. Det lugter godt. Ej, det lugter. Kender du det der med, at man... Det er sådan virkelig et spil, hvor man bare selv bliver flyttet rundt på. Ja. Kender du det? Det er virkelig godt, faktisk. Det er jo lidt tidligere dag. Cecilia! Ej, føj. Mor, hun er hjemme nu. Ej. Hej, mor. Cecilia. Hej. Nå. Jamen, okay. Hej. Vi er inde i jeres... Nå, hej. Hej, skat. Hej. Hvad er der galt? Du ser helt okay i hovedet, er du okay? Ja. Er I okay, eller hvad? I ser ud som om den er... Et bagstykke. Hvad? Mor? Sildemus? Ej, jeg bliver en lille bit... Så bliver jeg bare en lille smule bekymret for dig. Ej, nej, I laver det sjovt, eller hvad? Nej, I laver sjovt. Nej, du må da ikke gøre mig så bange, jeg bliver helt nervøs. Fuck. Jeg har været i sengen, jeg er simpelthen så træt. Det var rigtig hyggeligt med dig. Godnat. Ja, det er også. Vi kigger på den der æggestil i morgen. Ikke også? Ja. Fuck, hun er griner af min mor, mand. Oh my god.
Hej. Hej. Hvad så? Hvad siger du? Hvad så? Hvad laver du? Hvad laver du? Ikke noget. Ikke noget. Det var ham, der kyssede mig. Ja. De døgner, der er nogen, der gider at kysse dig. Spil. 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 Broken down, hungry for love, with no way to Are you tonight? Girl, you know how much I need it. And too old to just break free and run. Sometimes a man gets carried away when he feels like he should be having his fun. Much too blind to see the damage is done. And sometimes a man must awake to find that really he has no one. Wait for you. Am I burned? Will I ever see your sweet return? Will I ever look? Love, you should have come over. Because it's not too late. Lonely is the room, the bed is made. The open window lets the rain in. Burning in the corner is the only one who dreams he had you with dreams he had. And my body turns and yearns for a sleep that won't never come. It's never over. My kingdom for a kiss upon her shoulder. It's never over. All my riches for a smile when I slip so soft. It's never over.
Malte, du Oh my God, for the sweetness of the laughter. It's never over. She's the tear that hangs inside my soul forever. It's never over. Maybe I'm too young to keep good love from going on. Feel too young to hold on. Much too old to just break free and run. Too deaf, dumb and blind to see the damage I've done. Mama, you should have come over. Because it's not too late. Love, love, love. Hvordan, Simon? Du tør ikke, Malte. Du tør ikke. Nej, det er det. Jeg griner. Hvad ved du? Ja, og hvad så? Kom, jeg tror godt, Mads vil. Nej, ikke med Mads. Ja, det kan blive lidt kød. Ja, det køkker hurtigt. Jeg skal have koder først. Og så jeg tror godt, det er med. Jeg skal lapdance! Jeg går ikke hjem uden at lapdance! Okay. Stop nu, Ron. Det er ikke færdigt. Hold nu kæft, det er ham, du Bare stop, Malte. Nå ja, det er altid mig. Ja. Det er dejligt. Woo!